Perfekt. Okay, så lad os starte forfra. Ja. Se om vi kan få det til at fungere nu. Så skidesjok. Rykke lidt i klassen, så det ikke er blidt snor med mig. Lige meget. Jeg har alligevel spejlbilleder af noget nu. Hvad? Nå? Nej. Du kan til den. Ja. Men det er ondt. Jeg rykker til telefonen. Så rykker den bare lige tilbage. Med tankens kraft. We are back. Come on, Slender Man. I'm gonna kick your butt. I definitely kick your butt. Hvor Your long ass butt. den der store ting, de blev dæmpet. Du kig til siden. Hey. Jeg kan huske, han... Hey, det er det store træ. Løb. Run! Jeg har altså ikke til første selv. Nå. Første selv betyder det begynder. Ja. Are you ready? I'm not. No. Løb der. Nej, hovedet. Der. Bare fremad. Det var. Ja, det er det, du skal. Den skal bare ikke også sådan der. Ja. Sure. Mhm. Jo, fordi der er den der tunnel. Der. Ved bilen er det. Det skal være inde. Nej, han sprang i filmen. Der skal stadig være et eller andet. Og han er der. De siger, at du skal så ind bag på en. Du kan ikke komme lige foran en. Der har en. Han er der. Jeg kommer ind i træet til bedre. Hop. Det klør. Det klør! Hvor? Frem. Nej, den. Nej, det. Lidt ned. Yes. Hey. Det er den mest aktuelle video der. Okay, vi skal finde dildoen. Vi skal What? finde... Det ligner en kæmpe dildo. Og så skal vi finde hvad? Tankene. Tunnelen. Og undgå Slenderman. Hvor end den så er. Den map giver mig nøje på. Udover den ene gang, der nåede han kraftigt med helt op bag ham, før det var, det begyndte at det der flimmerløg. Så fornøjer jeg mig selv. Hvad? Så fornøjer jeg mig selv. Hvor fanden skal vi her? Det er 3. Ja, på kør. Så var han tæt på alligevel. Ja. Ej, lad være. Nej, lad være. Det er jo sødt. Er det der? Hvad fanden sætter sig til at lave sådan et spil her? Nej. En sødel mand har han allerede været så fucking tæt på. Fordi du er virkelig dårlig til at finde sådan. Ved du hvad, nu skal du ikke være så... Du skal så også passe på med det der med at kigge baglæns. Nu skal du ikke være får man flabby. bare foran en, så du gør det.
Det er bare mig, der begyndte at gå hurtigere det der. Men nu skal jeg kræfte med det andet alligevel. Og så gå til højre. Tør vi? Ja. Vi sidder med et spil, og spørger om vi tør. Okay. I gonna regret this. Kig rundt hurtigt. Der er ikke noget ud igen. Nej, ud igen. Det var her, den var sidst. Ja, men den er jo galt samtidig. Nej, tak. Er det godt. Nej, det. Ej. Skal det kræfte? Ej, det var det ikke. Jeg er faktisk bange for at gå ud i det der rum, men han står der. Kan du bare gå ud derfra? Okay, her er der helt mørkt. Hvor er det? Løb. Hvad laver jeg? Jeg sad og prøver at rolige mig selv. Oh, fuck it. Prøv at køre til højre med skærmen. Jo. Det har en. Kan du høre bange? Det lyder som om, den kommer tættere og tættere. Eller, det bliver hurtigere og hurtigere. Der er noget derovre. Det er bilen. Der, sådan! Det er det, jeg sagde. Hold så op. Hvad er værd? Jeg ved det godt. Det er fordi, jeg så sidder og prøver at berolige mig selv. Så slapper af, og så kommer jeg til at falde ned på knappen. Og det er det bare. Fuck, må jeg ikke lukke. Så lad mig gå ind i det nu. Det gør jeg heller ikke. Sindssygt. Det går til containerne. Jamen, det var også den, jeg prøver på at finde. Bare løb. Nej, fordi når jeg gør det, så går lommeløbet ned. Prøv at forestille dig, hvis jeg lige pludselig gør jeg frem foran mig. Jeg troede det. Bare. Jeg er klar med det. Men når du tager den, så bliver det lidt bare endnu klammere. Det næste. Ja, hvis den er her. Den ene gang, der kunne de heller ikke finde den her. Kig på det, container. Eller tanken. Se, hang derfra. Ja.
der tunnel. Og det er det bare. Det var halvdelen. Ja. Og de siger, at den 5. bliver klar. Han er i nærheden. Hvad? Han er i nærheden. Ja. Jeg tror, de er lidt fede, jo. Jeg har allerede takket over. Det bliver simpelthen 5. Ja. Er det Ja. der? Og så hænger de der. Jeg kaster dig ikke. Vi skal. Det her, det bliver slemt. Hvor er det klar? Hvor fanden kommer han fra? Hvorfor tror jeg virkelig ikke, at det er designet for, at man skal kunne komme videre, fordi man kom til nummer 5, og lige pludselig var han der bare. Ja, du kan godt gennemføre det. Hvad? Du kan godt gennemføre det. Er du sikker? PewDiePie har gjort det. PewDiePie!